Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sandal fra FitFlop. Her har vi fat i en super sej sandal. Den hedder Biker Chic, og den er lavet i glat skin, og så er det simpelthen sat sorte nitter på. Så den ser sådan lige lidt mere rå ud end alle dem med similisten. Den er bare lige til at stikke i med tårrem, og så er den lavet på den lidt brede sål, så det er en lidt bredere model den her. Sålen er lavet med Micro Wobbleball sål, som gør, at den giver ekstra træning for baller og lår blot ved at gå i den. Og så har den jo den her lækre tykke bund, som er stødeabsorberende hele vejen hen. Så hvis man står meget på sit job eller går meget, så er den simpelthen fantastisk at have på. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.